fed møger. Skal vi slås? Nej. Skal vi battle? Nej. Skal vi ikke lege wrestling? Nej. Skal vi lege Carmageddon? Nej. Hvad fanden vil du så lave? Jeg har fundet på noget. Det er en hemmelighed. Se, hvis ja, se, jeg holder det lige rundt om halsen her, ikke også? For jeg er begyndt at blive godt træt af, så gør jeg sådan der. Sådan. Bum, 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 bum. Hej, Brian. Sig mig, skal du have tæsk? Nej. Prøv lige at komme hen. Det tør du eddermame ikke at sige en gang til. Nej. Skal du have tæsk? Tager du ikke engang at sige det til mig en gang til? Hvad skal jeg gøre? Au! Hvad fanden, har du ikke fået nok? Det er godt nok en fed fest, Brian. Ja, den er altiders. Ved du hvad, Brian? Vil du se noget? Nej. Kæft, jeg er ikke tændt på at score her i aften, ja. Ved du hvad, du kan score babse der, og så får du 500 kroner af mig. 500 kroner? Det er nok til mange kasser øl. Ja, fedt, mand. Så kan vi holde en lille fest. Jeg går lige over. Hej, Babse. Kunne du ikke lige tænke dig at komme en tur ind ved siden af sammen med mig? Skrilægger, din store bøsserøv! Møj kælling, mand. Hey, kineser Joey. Skal vi battle? Du kan vaklen. Din usle røre. Ja, du må gerne slå først. Prøv lige at stå stille der i gang. Hvorfor det? Jeg skal lige prøve noget. Se, først så tager vi den der arm derom. Ja, og så den der arm derom. Ja, og så brækker vi lige fingeren derom af. Sådan, og sådan, og sådan. Ser det ikke bare fedt ud?